det, der giver rigtig god mening i akademiuddannelsen, det er den her kobling hele tiden til praksis og hvilke strømninger er der i samfundet. Jeg hedder Michael Nielsen, er 46 år og går på Sydhavns Pædagogseminarium og læser akademidelen i socialpædagogik. Jeg har en ledelsesmæssig baggrund gennem mange år, så har jeg de sidste 6 år arbejdet inden for det pædagogiske miljø på en specialinstitution, hvor vi har meget forskellige unge. Hvor jeg de sidste 3 år har siddet også med et ledelsesansvar og været med til at udarbejde status og så videre. Og det er også en af årsagerne til, at jeg læser den her akademidel for at få løftet mit eget, og dermed i sidste ende selvfølgelig også institutionens niveau i forhold til fagligheden og de her fremadrettede krav, der er også fra samfundet og politisk side i forhold til dokumentationen, så det er der lagt meget vægt på i uddannelsen også. Det, der er kernen i det, det er, at man har hele den akademiske tilgang, men hele tiden kobler den til praksis, og det vil sige, at vi faktisk alle arbejder i praksis, så der ligger også en masse vidensdeling inden for de meget forskellige fagområder, vi er i. Dem, der skal tage uddannelsen, er folk, der både vil udfordre sig selv fagligt, få ny viden, men som også gerne vil løfte både sit eget eller institutionens niveau i forhold til både dokumentationen og det her forståelsen for socialpædagogikken som et teoretisk begreb, men hvor man hele tiden kobler det sammen med praksis.